Dag. Mit navn er Hans Rødbæk Hansen. Jeg er stifter af Team Mikrobiler, som I ser her i baggrunden. Hvis du har en mikrobil, eller du ikke ved, om du har det, så går du ind på bilbasen under mikrobiler. Der kan du se, om din bil dukker op. Gør den det, så er du velkommen. Vi har administrator Signe Jørgensen, som du kan ansøge om inde på Facebook. Så kan hun lægge jer ind på Team Mikrobiler. Hej, jeg hedder Kim Jørgensen. Og jeg kører rundt i den der lækre Aygo derovre. I kan se derovre. Den er flot, ikke? Den er nummer 1. Og så har, jeg er blevet medlem af Team Mikrobiler igennem Hans Hansen, vores gode ven. Og vi har Hans har stiftet Team Mikrobiler, men han spurgte også, om jeg kunne tænke mig at synes, det var en god idé. Så sagde jeg til ham, Hans, det var det faktisk. Og Hans han sagde, at det gør vi. Og så da Hans så begyndte at snakke om Team Mikrobiler, så synes jeg, ja, det var en rigtig god idé, at vi kunne have nogle reklamer på bilerne. Og det fik vi. Og nu er vi blevet rimelig mange med i den der klub, der hedder Team Mikrobiler. Og det er vi glade for, og stolte af, at vi har Hans Rødbæk Hansen som vores chef. Tak for i dag. En lille fortsætter. Det her er vores fotograf, Chris. Et øgenavn. Hun hedder Christine, men hun bliver kaldt Chris. Hun sørger for, at vi alle sammen kommer på billedet på film, når vi er til event, træf, hvad det ellers er. Og hende kan vi gå med. Det kan vi. Tak.